Hi guys, og velkommen til en lille quick update af en Minecraft server, som mig og min ven Hasse og Ludvig er i gang med at bygge, som vi snart ligger på nettet. Ja, jeg viser lige en rundtur. Ui. Det går nok, Ludvig. Og hvis jeg ikke lige får alting med, så er det fordi, at jeg er fucking træt, fordi klokken den er 10 minutter over 3. For hvor ulækkert. Hvad fanden var det? Var det det var en våd chip, mand. Okay. Velkommen til Mester Bosse. Og det er Hasse, der har skrevet det navn, fordi han er owner, og han kan godt være lidt kukuk. Kun lidt? Ja, kun lidt. Nå, okay. Han er nogle gris. Ved du hvad? For satan. Jeg tror... Undskyld. Ludvig, han smadrede noget. Nej, det gjorde du bare ikke. Du smadrede ikke det der. Nej, for helvede. Hvordan fanden er det nu? Kom og lav det. Kom og lav det, ellers bliver du tip til ansigtet på mig. Nej, jeg kan ikke se, at jeg selv er en gris. Fuck, hvor lort. Ja, det er trist. Men jeg er en gris. Og det er dejligt. I kan se, hvordan jeg ser ud. Skal jeg til at skrive det igen? Sådan her ser han ud. Ja, er jeg ikke bare pæn? Sådan ser jeg ud. Okay, så går vi videre. Følg den røde sti for at finde reglerne. Og I skal lige huske på, at det her det er en Hamachi server. Bare lige sådan, jeg ved det. Vi er ikke helt færdige med reglerne. Så ikke dræb, det vil give ban i en uge. Take it, motherfucker! Ikke give andre ting, hvis du er game mode. Det giver ban i 5 dage. Take it, motherfucker! Du skal tale pænt i chatten, ellers får du kick. Take it, motherfucker! Okay, nej, det ved jeg ikke. Jeg kan bare godt lige sige det. Jeg venter lige til Lyd, han er færdig med at skrive det der skilt der. Nej, du må, jeg er lige midt i noget. Seriøst, lad være. Er du snart done, Ludvig? Ja, jeg er meget snart. Der er en gris, der går ind i dig. Jeg er 10% tilbage. Så oplevede Jeg har sgu da ikke nogen opdaget. Hvor fanden tog du ikke den med, vel? Jeg havde ikke tænkt på det. Det er dumt. Det er et fucking lag, Nico. Ja. Hvad fanden regner du med? Er du snart done, Liv? Jeg skal lige hurtigt skrive noget. Ja, jeg kommer der til. Ej, det der. Åh, du tester. Okay, bum. Okay. Ja, Følg den blå for at finde shoppen. For satan, så smadrede jeg den. Kan du ikke lide det? Det var ikke familie. Ja, Nico, hvis du sætter det herover, så kan du sådan, den her passer. Okay, men her er shoppen. Den er du tager igen. Og den er vi heller ikke helt færdige med. Vi mangler lige at få sat endnu et plug-in ind, så man kan købe og sælge shit. Så jeg kan lige se det her. Det er alt, hvad man kan købe, og sådan noget, der står nede i bunden. når vi har fået det fucking dobbelt. Man kan få 10.000 svær i Niklas' ansigt, der totalt nakket om for groft. Hold nu kæft. Gjorde jeg? Ja, jeg vil gerne vide, hvor mange gange Niklas han allerede har dræbt mig. Uden grund. Bam badam. Niklas vandt netværk, siger det. Det skal du spørge Hasse om, fordi det er ham, der har lavet den. Ja, det skal nok komme op med. Undskyld, at vi lige snakker lidt, men det er fordi, at det er... ja, I ved jo godt, det er en Hamachi server, så han skal lige have ID'en. Vi skal nok lægge ID'en, når... ja, det er det bare update nummer... Der klikkede jeg lige på. nummer 1, så jeg laver også lige et update nummer 2, når serveren den er færdig. Og så giver jeg link til at ID'en nede i beskrivelsen. Der er ikke nogen kode, kun en ID. Så jeg skal have Hamachi. Men, Jeg kan ikke bræk. hold nu kæft. Bræk. Så det her, det er bare lige out lounge indtil videre. Og så tror jeg, vi har tænkt på, at når vi kommer herud, så kommer man ud til Wilderness, og vi skal lige have lagt et map for det normale... Hold da, Hasse, fuck nu! Så lægger vi et map for det normale Minecraft. Hasse, dit fedle slår, mand. Okay. Men så ligger vi... For helvede, Hasse! Så lægger vi et map for det normale Minecraft ud her til vores Wilderness, og så bliver det sådan... Nå nej, det er sgu da ikke sådan, vi gør. Hvordan nu vi gør? Nå jo, vi laver nogle warps, så kan man komme ud til warp jungle, eller warp et eller andet fucking andet, som vi har lyst til at lave. Creeper! Ja, sådan noget i den stil. Men jeg skal nok give et hint, når vi bliver færdige med serveren i den nye update 2. Og nu laver jeg det her lort, som du hele tiden smadrer. Smadrer du det igen, må du selv finde ud af det. Så indtil videre, så vil jeg bare sige, vi ses senere, og peace!